Hej YouTube, og velkommen til den her Let's Play. I dag skal vi lave en unusual, det er ikke en Let's Play, det er en unboxing. Og jeg er med min ven, Tinybox Junior, aka Junior. Og vi vil så unboxe nogle keys her i dag. Vi skal create et keys her i dag, og det skal nok blive sjovt. Så jeg åbner min første crate, ser hvad jeg får. Hvad fik du? Strange part, unusual wearing kills. Så mange jeg har dræbt, der har unusual hatte på. Okay. Så jeg skal bare dræbe dem selv. Så nu åbner jeg lige en crate. Ja, jeg kom til at åbne til. Strange part, unusual wearing kills. Fik to af det på træk. Nå, nu åbner jeg en. Ja, åbne crate. Jeg venter med crate number 1. Åbne to crates. Så åbner jeg også to crates, og sådan fortsætter vi. Jeg åbner en, der blev line. Go! Ja, har du... Double dynamite! Double dynamite, okay. Fedt, så åbner du en til. Jeg var sgu vinduer. Det giver held. Giver det heller, hvad skal vinduer? Color cap! Så er det papa blå her. Det kalder jeg for nu af. Papa blå. Au. Så nu døde jeg. Nu. Pakker til du syge, det er spændende, hvad får jeg? Ser Evolution Notice ting. Jeg åbner lige en til. Undskyld, du kommer lige ind på midten igen. Ja, okay. Vil bare gå af kontrolpunktet. Det er spændende, hvad jeg får. Jeg fik en hat. Hvad fik du? Appreciate et eller andet, der er kommet ind i... heavy. Ja, det skal jeg lige nødt. Der kommer en kajolhenser. Ja, jeg ved det godt. Der kommer også en her. Dem. Det undskyld vi. Vi finder et andet sted. Hvor sidder vi? Hvor fedder vi hende? Det er dig? Det er ikke dig. Han er lidt dummere end jord. Au. Nå. Mødes vi så? Okay, og mødes vi. De gik da bare fantastisk, og så kom de nogen og... mødes vi i mit spawn, tænker jeg. Det gik da bare fantastisk, hva'? Uha. Men jeg har en del ved at hælde dig. Skynd dig og løb! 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 Okay, gem dig et sted. Nå, okay. det går da bare fantastisk godt. vi mødes bare hen ved dit spor. Ja. Det gør vi. Ja. Det må være en af de der rører. En af de der rører? Nå, men i hvert fald, jeg kommer over til det nu. Det er ikke dig. Sådan. Hey, her. Her. Okay. Jo, nej, det er din tur. Det er din tur. Okay. Nej, det er min tur til at åbne en. Ja. To. Jeg har hungry 2. Jo, jeg fik en sær hat og en... Au. Fik du en sær hat? Nej, ikke en sær hat, undskyld. En en sær... Hvad hedder det? Sådan. Ja, og så åbner jeg et. Cold snap cap. Så åbner jeg nogen. Det er spændende at se, hvad I får. Jeg har nogle få keys. Du har nogle flere. Jeg står og gemmer mig. Jeg ser ikke det. Nej. Jo, det gjorde jeg. Pakker får jeg? Så jeg sætter sliver. Det er noget lort. For den lugter. Sovn. lugter ulort. Jeg har kun nogle få keys tilbage. Så er Kukri. Så er dig, Mikkel. Jeg er lige i gang med en kamp. Jeg skal lige rute. Skal du rute, altså? Han vandt. Jeg han julemanden der.
jeg åbner to crates. Du åbner to crates. Hvad får jeg? Okay, den sidste end of the line. Pakker ud, jeg vasker vinduer. Vasker vinduer, den havde jeg i forvejen. Heh, Willy Woodsman. Gå op med en tal. Så åbner jeg en nice window. Okay. Nej, jeg mangler en. Jeg mangler en end of the line, og så en af de der klokkekasser. Okay. Og hvor fedt. Severian Facehugger. Det er vist nok en eller anden hat, er det det? Nej, overhovedet ikke. Du har åbnet to, så jeg åbner to. Ja. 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 Hvorfor sidder vi og siger ja? Pakker de udstyr ud. Dum lum lum lum. Sir, who long heater? Jeg havde regnet med en unusual. Oh. Så her bruger 21 euro, så får vi ikke engang noget unusual. Tomu Shanta en hat mere. Er den sej? Det er en hat til det mand. Den er fin nok. Din tur. Har du åbnet to? Ja. Jeg fik en ting. Nå, jeg åbner to. Hvor er det nu? Jeg kommer ind som selv. Nå. Hvad skal jeg? Ja, jeg tager den her. De er så tushy. De tager alle control points. Den er great. Og den vil jeg gerne købe eller faktisk. Nej, jeg mangler... Okay, så åbner jeg bare... Nu åbner jeg sådan nogle crates, hvor du kan få konga og sådan noget. Ah. Jeg ved ikke lige, hvad det her. I taber nu. Type in end world. Hvad hedder den? Er det sådan en Steam? Okay, bare lige tryk okay. Så kan jeg se det i chatten. Nå ja, men der stod bare et eller andet. Ah, okay. Er det min tur? Ja. Jeg fik skullcracker. Så håber jeg på, at... Jeg får noget, som jeg kan bruge. Det gør jeg forhåbentlig. Ved de her to lille crates. De her to lille crates. De to små crates. At jeg får noget, der er godt. Det vil sige, en unusual hat. Jeg får noget, der er godt. Altså, pakker dit udstyr ud, så vasker vinduer, ligesom du gør. Vasker vinduer. Vasker vinduer. Vasker vinduer. Og vi fik den samme hat igen. Som vi fik sidste gang. Ja. Så tager vi den aller sidste nøgle, og så lukker jeg øjnene for at se, hvad jeg får. Vent. Sådan, så lukker øjnene. Skal jeg lukke øjnene? Så er det slipper. Der fik vi ikke en ski. Du skal også lukke øjnene, ja. Ellers er det snyd. Jeg havde lukket øjnene, jeg var du, ikke i gang med. Du snyder. Snyder. I feel on YouTube, that's where. Men jeg fik ufattelig mange strangers, mange strange fik jeg. Fik her 1, 2, 3, 4, 5. 5 strangers, det vil sige halvdelen af min crates gik på strangers. Og så er det frøken. Du har 1 minut. Ah ja. Oh my god. 1 minut. 1 minut, så er der stort. Godt nok, jeg prøver en til. Town. Okay. Town carried. Tak for også for unusual taunts. Du har et halvt minut. Bad and ja, du har et halvt minut. Fordi... Crate 1. Du skal have en... Jeg giver dig tromme solo. Tromme. Tromme solo. Sådan, Mikkel. Navneskilt. Skal jeg så sige, at du har 10 sekunder. Cosmetic punch, freezing taunts appearance.